lille video her på en 5 minutter ish, cirka. Der kommer ikke den video ud, som jeg regnede med i dag. Den, jeg håber, at lave noget med kamera, jeg skulle lave. Så alt det, jeg lavede det var spild af energi. Så det er lidt, det er jo lidt øve. Men sådan er det jo. Det er bare sådan en lille hurtig video her. Med planer med min kanal og DJ-karriere og sådan noget. Så det var faktisk min plan, at vi snakke lidt om. Hvad planen er med det hele. Og så spiller jeg, altså det ikke helt, bare lige snakvideo, tror jeg vil lave det. Jeg ved godt, det er nu klokken sent, og det er kvart 12, men ved jeg, den skal laves, inden jeg skal i seng, og så få den smækket op, og så skal den bare ud. Så det er faktisk bare sådan en lille snakkevideo her. Bare lige maks 3 minutter den her gang. Altså, jeg ved ikke helt planen af min kanal, men den skal da bare i gang igen. Jeg er oppe på en 100 subs, når jeg har været på 162. Jeg ved ikke det. Prøv at se. Jeg tjekker lige her. – 162, og på den der har jeg lige nu. Det går da ind okay. 160 for jeg. Ja, det går da godt. I hvert fald over 100 visninger. Det er jo vildt. Rammer de det? Jeg er oppe i de her 200 snart. Det er godt klaret. Man har ikke lavet YouTube længe. Så det er egentlig spændende nok at komme i gang med at lave YouTube. Med mit nye kamera, som jeg bruger lige nu. Men så jeg faktisk siddet filmer fra. Det er det her. Så det er egentlig fedt nok at prøve det nye DJI kamera. Så bare hvad skal vi kamera? Jeg bliver ved at træt, tror jeg. Jeg skal lige redigere en video, skal jeg bare smækkes op. Så det er bare en lille snakkevideo at høre. Jeg ved ikke hvad planen med min kanal, det skal vi jo finde ud af. Så jeg skal bare i gang igen med at lave videoer. Lave nogle flere. Det var da i hvert fald målet. Men det var ikke den længste video i dag. Men det behøver ikke at være lange. Det skal bare være sig selv. Man skal være sig selv og hygge sig det man laver. Ligesom på Twitch, når så livestreamer der på os. Der er også bare mig selv, der hygger mig. Så det er egentlig fedt nok. Kommer jeg med livestreaming igen. Det har jeg ikke gjort længe. Det er ikke siden jeg boede i Sæby. Så det er fedt. Det er fedt. Det er dejligt. Det var en kort video i dag. Det må jeg undskylde. Jeg håber stadig gerne vil se den selvfølgelig. Og like og subscribe og skriv en kommentar, hvis der er noget vi skal lave i næste video. Eller et eller andet. Kom med nogle kommentarer, hvad vi skal lave fremover af videoer. Så kan vi bare komme med. Men vi ses i den sidste med YouTube. Hej.